Her, hvor de bliver insemineret. Maja Bak er i fuld gang med sine daglige pligter på Frihedslund Lærergård ved Tissø. Så prøver vi at scanne hende her. Den 20-årige landmand blev færdiguddannet i sommer fra EUX-linjen på Landbrugsskolen i Høng. Og så når vi har sådan bekræftet, at hun er drægtig, så sætter vi et lille D på hende for drægtig. Og på Lærergård passer hun mere end 1100 grise. Jeg kan godt lide at se den udvikling, det med, at man følger dem igennem hele forløbet, fra de helt små, vi er med, altså lige fra faring til salg. Det er et arbejde, der giver skidt under neglene, og hvor lugten fra stallen sætter sig fast i både hår, hud og tøj. Jeg tror, jeg har vendet mig til det. Altså første gang, der kom ud, så skar det lidt i næsen, ikke? Men så nu er det ikke sådan noget, jeg tænker over. Og så går jeg jo bad, hver gang jeg går ud af stallen, så jeg tager ikke rigtig den der lugt med mig videre. Men når hun er færdig med staldarbejdet, bliver gummistøvlerne skiftet ud med noget lidt mere glamourøst. Maja Bak er nemlig en af de 33 finalister til skønhedskonkurrencen Miss Danmark. Jeg er meget mere selvsikker, end hvad jeg var for bare et år siden. Der havde jeg ikke ture bare så meget som at klikke ind på linket til at tilmelde sig. Jamen, så jeg håber selvfølgelig på at vinde. Det er derfor, jeg har stillet op. Men så håber jeg også på at kunne sætte fokus på, at man ikke behøver at være på en bestemt måde, at Miss Danmark er for alle. For på trods af navnet handler konkurrencen ikke kun om skønhed. Det er næsten noget af det mindste i den her konkurrence. De sætter meget fokus på, om man sådan er en god rollemodel for andre, og om man ønsker at gøre en forskel. Jeg har derfor valgt at indgå et samarbejde med den danske Naturfond, der har projekter i hele landet. Og Maja Bak ønsker netop at være en rollemodel for andre med sin egen historie. Jeg vil gerne sætte fokus på, at man kan være lige præcis, som man er. Jeg tror, det er fordi, at jeg selv i mange år blev mødt af en modstand med, at jeg var lidt både den her pige, der både synes det var fedt med landbrug og praktisk arbejde, eller sådan fysisk arbejde, men samtidig så ville jeg også gerne have stilettere og make-up på skole. Og så bliver man ligesom valgt fra, fordi man hverken var fuldt det ene eller fuldt det andet. 11.55 skal vaccineres. Så finder vi 11.55. Hun er nok lidt tyk. Deltagelsen i Miss Danmark kom som en overraskelse for de fleste i hendes omgangskreds. Men hun har kun mødt positiv opbakning, også på arbejdspladsen. Det er sjovt at tænke på, at hun kommer herfra i gummistøvler og har lort op i armene, og så til over i stiletter og flot kjole og makeup og ja, det er sjovt og fedt. Og selvom Maja Bak håber på succes ved Miss Danmark, ligger hendes fremtidsplaner ikke umiddelbart i den branche. Fra februar der starter jeg i værnepligt i herren i 4 måneder. Og så er min plan egentlig fra næste sommer at så starte på naturressourcer inde på Københavns Universitet med speciale i miljøvidenskabet.